Hvad? Hvad siger du? Og grunden til, at I ikke kunne høre hinanden, er på grund af lydbølger. Lydbølgerne kan gå igennem både luft, vand, men også faste stoffer, som alle sammen kan påvirke, hvor meget du kan høre. Det der sker, det er, når de stemmer, når du taler, det er en masse vibrationer, som er det, der bliver sendt ud og kommer til at blive de her lydbølger. Det der sker, det er, at luftmolekylerne, de skubber til hinanden for at komme længere videre, for at kunne høre hinanden på længere afstand. Men det svære ved det er, at når vi taler, så bliver lyden, den kommer ikke bare en retning, altså den går ikke direkte til der, du vil hen, men den bliver spredt ud over det hele, som gør, at det ikke kan blive fokuseret på det ene punkt, som gør, at selvom man står bag ved en eller ved siden af, så kan man stadig høre det. Så al luftenergi, det bliver spredt ud, i stedet for at gå til der, hvor man faktisk godt vil have det hen. Det der er dog ikke det eneste grund til, at det er sværere at høre ting. For det andet er der selvfølgelig baggrundsstøj, der kan være både for eksempel noget trafik i vejen, som gør det sværere at høre, men du hører, fordi alt luften og luftmolekylerne bliver delt sammen og spredt ud, så du hører meget af det hele på en gang. Så det er sværere at finde ud af, hvad det ene er, som du faktisk godt vil høre. Så det andet er, at nogle af luftmolekylerne, de bliver simpelthen absorberet i vindet, kan man næsten kalde det. Hvad det sker, det er, at lyden det bliver omdannet til varme og energi, som er også derfor, at det er meget nemmere at høre dybe toner længere væk, end det er at høre høje toner længere væk. Nu sender jeg videre til Arthur McGuire for vores eksperiment. Tak, Lukas. I fysik har vi haft et forsøg om vibrerende snor og lydbølger. Her der er generatoren, her er vibratoren, og her er snoren. Og i det sagt, så skulle vi få et forsøg om, hvordan vi kan få frekvensen til at passe med snorens længde og danne nogle stående bølger. Der er nogle af dem, der bevæger sig mest, og så er der nogle af dem, der bevæger sig mindre. Den laveste frekvens kaldes grundtonen. Og så skal vi have sammenhængen mellem bølgehastighed, frekvens og bølgelængde. Det er hastighed lige med frekvens gange lambda. Hastigheden afhænger af, hvor stram snoren er, og hvor tung den er på meter. Selvom snoren viser tværbølger, kan vi bruge det til at forstå lydbølger, som er lydbølger og frekvensen, der bestemmer. Selvom snoren viser tværbølger, kan vi bruge det til at forstå frekvensen af, hvor høj og hvor lav tonen er, og amplitude viser, hvor kraftig lyden er. Og så nu vil jeg komme med et lille eksempel fra forsøget, hvor n det er, hvor mange buer der er. I det her tilfælde er der 6. Hvor frekvens det er hertz, hvor meget energi der er i generatoren. Og det er 42,71. Og lambda, det er, bølgelængden på den der snoren, som er 47. Og vi har, vi har omskrevet det for meter, så det er og så ender det med at blive 20,07 meter per sekund. Og V, det er hastighed. Og i det sagt, så kan vi bruge lydbølger til at forstå, hvordan det er muligt at høre hinanden. Nu er vi samme bølgelængde!